Jeg har altid drømt, at jeg gerne vil til Østeuropa. Nu skulle FC Midtjylland spille Europa League ligaspil på udebane mod rumænske FC SB. Så nu havde jeg muligheden for at tage afsted, og det gjorde vi. Vi fik set en hel masse ting og oplevet lidt af hvert. Håber, I vil nyde videoen fra vores fantastiske tur til Rumænien. Så kom vi igennem security, vi der heldigvis ikke blev stoppet kun halvt. Jeg havde lige glemt at sortere. Men det er jo, men skal vi bort for det? Jeg er her der stadigvæk. Men der er cirka 2,5 timer. Til at vores fly afgår knapperne op, så ja, det kunne lige så godt være i god tid, så vi i hvert fald på den sikre side. Nå, fordi man ikke er VIP, så kan man ikke få lov at tjekke ind endnu, det er kraftedeme sygt. Så ramte vi Amsterdam, så hedder det Bukarest, om en god times tid, så er vi ved at være ready to the last gate. Så er det Bukarest, vi ses om 4 timer, når vi er der, er 3 timer. Så landede vi i Rumænien. Vi skal bare få noget at fortælle klokken 8 om natten, og romansk tilstandssted 9-12. Så nu ankom vi til vores lille hytte her. Det er sgu egentlig meget hyggeligt. God udsigt i hvert fald, formentlig. Nu er det mørkt, så jeg kan ikke helt sige noget, men jeg tror bare, vi smutter så småt sengen, så ses vi om morgenen. Velkommen til en ny dag. Så er vi fandme klar til at udforske Bukarest. Det er kampdag. FC Midtjylland på besøg hos FC Støjer Bukarest. Så sidder vi lige her. Der var også lige nogle andre, der havde bestemt sig for, at vi lige skulle have en pause her. Supernova! Supernova! Er der nogen, der har hørt Basim, eller hvad det er, hedder? Han hedder nok mere Balau, eller sådan et eller andet. Han hedder sgu ikke Basim. Hold kæft, hvor ser det flot ud her, mand. Hvad sker der lige, mand? Ja, det er i hvert fald det centrale Bukaresti. Det er en ting, der er helt sikkert. Så går vi langs floden. Eller, men vi kalder, jeg ved ikke lige, hvad den hedder, for jeg er ikke noget data hernede i det her land her, så jeg kan ikke lige sige, hvad den hedder. En flot bygning, der her. Flotte bygninger. Nu må man se, at man kommer ind i Central Bukarest. Yes, vi fortsætter op med vloggen her fra Rumænien. Jeg har lige ventet til en fodboldkamp, hvis I kan se den. Den gik kort nu, hvis ikke jeg har lagt den op. Det tror jeg... Ja, vi smutter videre. Now we have fun with pizza and a man and a pizza et eller andet. For fanden, jeg glemte fuldstændig slut dag i går, men ja, vi er i gang med en ny dag her i Bukarest. Ja, videoen fortsætter vi sådan set bare gået lidt på udflugt her i. På rest i aften skal vi ind og se endnu en fodboldkamp. Det er Dynamo Bukaresti, der møder CFR-klub. Jeg mener, der spiller en dansker i Dynamo Bukaresti, uden jeg skal være helt sikker på, hvad den hedder. Og jeg mener faktisk også, at der er dansk hold, der har mødt Klud før Randers FC for et par år siden. Kom nu, det er en hovedvej. Der er den satan nemlig stor. Stor bygning også, og en stor vej. Jeg ved sgu da nogle lidt flottere bygninger, også et lidt flottere område, må man sige. Det er faktisk ganske, ikke ganske fint. Det er godt med en øl her. Så er der fodbold desværre. Så det var rigtig gode kamper i går. Altså nu har vi siddet inde på den her bar, jeg ved ikke hvor længe, og vi vil stå og kigge på dem her. De bliver ved med at stå og kigge ned. Jeg ved ikke lige, hvad det er, de kigger efter. Det kan være, at vi skal også se, hvad det er, de kigger efter. Sikke en flot bygning der. Jeg kan altså ikke lige se, hvad den hedder. Nej, ikke har noget data, men flot til de derude. Så ankom vi til FC Støjer Bukarestis stadion. Ja, de spillede faktisk i den bedste rumænske række og blev mestre for en del år siden. Men det går sgu ikke så godt for klubben lige nu. Så vidt jeg er orienteret om, så ligger de altså i den næstbedste rumænske række lige nu. Så og et kæmpe en stadion på et hold for, ja, Rumæniens anden bedste række. Stanul Støjer. Hold da kigge stadion. Altså sindssygt stor. Og det er det jo så, hvad er det, VIP engang, eller hvad fanden det er for noget. Man kan altså se herinde, de har altså vundet en hel del førhen, men der er sgu ikke så meget af den klub her tilbage, som der var engang. Det er sgu da flot center, det her, mand. Hold da op. Det er et særligt grosse sted, mand. Hold da, kælderen lukket. Sig en stor en, den der. Er du gal, mand? Kæmpe. Kæmpe. Hvad er det? Jeg ved ikke engang, om det er en cirkel eller en kubel eller sådan noget. Så nu kommer vi ind til Central Bukaresti igen efter lidt af afveje. Der har vi oven i købet. Le France de Carrefour. Jeg tror lige, vi går derind en gang. Ja, det er flot sted det her. Vi kom her med bus i går. Nu tager vi den lige på gåben i stedet for. Det er flot sted. Jeg kan fandme også godt, at vi har boet deroppe. Det kunne da også have været fedt nok, men ja. Nu er vi her. Der har vi også Le France de Carrefour, som var kæmpe firma i Frankrig. Supermarked. Her har vi floden, som vi gik over i går. Men smutter vi lige derind. Fedt. Kom ind på parkeringspladsen. Og kakker fyr. Lad os lige gå ind og se, om de har et eller andet derinde, vi kan
spise. Hvorfor skal jeg lige lunde os to lidt? Og vil du lige aftensmad to gange gyros? Med cheddar og oster på, fritter og rå løg og kebab og tomater. Ej. Fuck, det er nøjeren herinde. Det ligner sådan en eller anden gammel fængsel, eller hvad fanden det er for noget. Fuck, hvor er det nøjeren. Lad os komme tilbage til den virkelige verden. Så er stadion herinde. Der er ikke den, vi skal på i aften, men de spiller i morgen. Det kan da være, man skal tage og se den måske. Maybe. Vi fortsætter lige med den anden video senere, for nu skal vi til endnu en fodboldkamp, så den kan lige også lige, den hopper vi over til. Jeps, vi er færdige med fodbolden. Så er det videre. Jeg ved ikke, hvornår jeg kommer til at lægge den video op, men tjek den gerne ud, når den engang kommer op. Så smutter vi videre ud i Rumænien så i aften. Så vi kunne næsten stå og se kampen herfra. Nej, der kommer fandme en kat også. For satan, katten så også, mand. Du blev fundet. Jeg ved ikke, hvad det der er derinde, men det ser satan noget med frit ud. Frit. Fedt ud. Fanden snakker om. Hæft, jeg er god til dans. Der har vi den triumfbue, som godt nok ikke er den rigtige. Det er godt nok den i Bukarest, der ikke den i Frankrig, godt nok. Men godt den dø alligevel. Gå hen. Og kæft, hvor ser det flot ud, mand. Vanvittigt. Kæft, hvor ser det vanvittigt ud. Er du sindssyg? Hej. Kæft, hvor ser det vanvittigt ud, mand. Sindssygt. Ja, det er til fodbold. Nej, det er vanvittigt. Hold kæft, hvor ser det vanvittigt ud. Ja, der er også brugt. Hold kæft, hvor ser det godt ud, mand. Ja. Prøv lige at se. Det er fandme godt nok flot ud herude fra, hvad man siger. Dårligst i Midtjylland er Danmarks bedste klub. Vi har vandret i en evighed, og nu kan vi se enden på det. Vi er snart i Egypten, Alexandria, mand. For satan. Prøv lige at se en gang. Det er fandme godt nok smukt, det her, mand. Virkelig, virkelig smukt. Der har vi Eiffeltårnet. Eller... den romanske udgave af Eiffeltårnet, vil jeg kalde det. Now we are back on the hotel, så nu smutter vi i seng, og så ser vi, hvad der sker af oplevelser igen i morgen, så godnat og sov godt. Velkommen til en ny dag her i Rumænien, det er lørdag, og ja, vi skal ud og se parlamentsbygningen i dag, så det bliver sgu interessant. Det ved jeg mig faktisk meget til. Og så sad vi da lige op på værelset og tænkte, hvad fanden skal vi så bruge resten af lørdagen på? Det ved jeg ikke, men vi skal i hvert fald bruge lørdag aften på at tage ind og se endnu en fodboldkamp. Ja, jo nede, så vi skulle da lige så godt hygge os. Nu står vi ude for en parlamentsbygning. Ja, du sunshine. Der er en grund til, at man siger, at det er verdens næststørste bygning. Hvor kæft, hvor den rendende, mand. Selvfølgelig et godt spørgsmål. Vi må filme derinde, det ved jeg selvfølgelig ikke, men hold nu. Kælder døren lukket. Ah, men det er jo en sindssygt stor bygning, mand. Er du gal? Jeg hørte lige på det værelse der, lige nøjagtigt. Det der værelse der. Der. Der er de svømmingpool. Og lækre damer. Jeg tror ikke, jeg. Det ved jeg faktisk ikke, men... godt sætte det ud. Altså, I må selvfølgelig skrive noget under i kommentarfeltet, men jeg synes måske, den ser godt ud. Jeg ved det sgu egentlig ikke. Ikke lige skrive noget under, men jeg synes måske, kunne den ser godt ud. Så, nu er vi ved at være klar til rundvisning. Ja, sgu galt. Dem der bare større og større, synes jeg jo tæt op, at kommer på et udsigt, sjøvler. Så står vi ude foran parlamentsbygningen. Der er stadigvæk lige, som sagt, noget tid til rundvisningen endnu. Vi er selvfølgelig parkeret på tidsplanen. Jeg tror, det var kl. 11, det var så først kl. 12. Men ja. Flot bygning, så kan vi stå og beundre den lidt endnu.
står vi lige ude foran bygningen her igen. Det er sådan den anden moskéen. Det var der, vi var inde. Parlamentsbygningen. Lad os kigge, hvordan det ser ud herudefra, mand. Hold kæft, hvor ser det godt ud. Prøv lige at se, mand. Ej, hvor ser det godt nok smukt ud. Så kom vi lige på en restaurant her. Klar til at få noget at spise. Kom også mad. Uff. Det var ikke dårligt. Så bliver vi færdige med æde. På vej mod fodboldmatch. Den sidste for den her omgang. Vi glæder os. Kæft, hvor ser det flot ud, mand. Helt vildt. Bauhaus in the middle of a street. Eller, det er det nok ikke helt. Men flot ser det egentlig lidt ud alligevel. Nå, vi slutter af for hovedvideoen, og så går vi over til fodboldvideoen. Så, hej der, fodboldtid. Jeg tror lige, hvad til fodboldmand Rapid Bukarest og UAT er ret. Det er en video for sig selv, så længe jo se, hvordan den ender. Men der er ikke så meget mere, som for regeltur, men der bliver selv virkelig lidt i. Nu kom vi ud til det vand, vi stod ved her den anden dag. Det ser simpelthen så ekstremt smukt ud. Og hvilken måde at slutte den her tur af til Bukarest på det sidste for den her Rumænietur. Som sagt, det har været en kæmpe fornøjelse at komme hernede. Klar anbefaling herfra, hvis man skal på Bukarest en rigtig stor by. Men ja, som sagt, mørket sænker sig over den østlige del af Rumænien, skulle jeg til at sige, det er det. Det er det også, sådan set også med den østlige del af Europa. Hvis I kunne lide den her Rumænietur, jamen altså, giv en stor like. Der kommer en mere i næste måned. Det går ikke fra Rumænien, hvis I ikke, hvor det er hen. Det er nogen af jer også har gættet det i forvejen. Tusind tak for besøget Rumænien. Smukke afslutning med den her, hvis du lige rykker dig en gang, smukke skulptur, der er her i baggrunden. Imponerende. Tusind tak, fordi I er med. Vi ses alle sammen. Hej.